Halløj! Hvad så derude? Det er Albert, your boy, right here. Ay, ay, ay! Jeg har fået nyt kamera, hvis I ikke har lagt mærke til det. Det er sygt lækkert. Ja. Yeah. Lige nu, der er jeg simpelthen i Mallorca. Mallorca er lækkert. Mm-hmm. Ja, på Mallorca, så siger det. Ja, ja. Lige nu, der er vi på Mallorca. 10 gutter. Og som I kan se, så har vi simpelthen kæmpe hus. Vi skal være her i 8 dage, og det er kæmpestort. Luksus. Hvad er det, I siger, gutter? Albert, hvor mange millioner tror du kan skrive titlen på det her hus? 50 millioner? Hvor mange penge det har kostet? Skrive det har kostet det 50 millioner, så tror jeg, det er sammen på det. Tror ikke også, det har det? Ja, jeg tror, det har kostet måske 7 eller sådan noget. Men vi er i hvert fald med Jonas. Dejlig fyr. Så har vi Anton. Jeg er bare ulækker. Du er bare ulækker. Fuldtids ulækker. Men hvad laver du mere end at ulækker, Anton? Jeg er skrald, mand. Det gode ved Anton, det er, at han har mange jobs, fordi han ved, så kan han klare den. Jeg laver lidt af det hele. Og så har vi Viggo. I'm the man, bitch. Må man godt sige bitch? Ja, ja. Bitch. Og så har vi, I kender ham alle sammen. Hallo, så kan du godt sige noget. Han er lidt sky, han er ikke så glad for varme. Det er meget hårdt for ham. Han er sandskræk. Ja, men lige han kan faktisk ikke lide stranden. Jeg hader stranden. Men vi skal på stranden i dag. Vi finder endnu en sand. Men som I kan se, vi har seriøst et kæmpestort hus, og vi skal være i 50 millioner, som Anton siger. Ej, det ved jeg. Det har i hvert fald kostet mange penge for os. Ej, det har så siger vi 40 millioner. Jeg skal lige wifi. Virker det der wifi overhovedet? Jeg kan ikke finde. Jamen wifi, du er ikke. Hvad? Jeg går lige og laver en kop kakao til, så kalder jeg på dig lige om lidt, okay? Okay. Så, ja. Han er bare pjattet med kakao, han er. Altså, hvad sker der, Phantom? Han er bare helt pjattet med kakaomælk, altså. Han kan ikke styre det. Hvad siger du, Jonas? Jeg ved det sgu ikke. Han er langt ude. Hvad? Hvad? Kom her. Hvad så? Så er der gang i dig hen, eller hvad? Åh, for satan da. Nej. Jeg skal have fucking Nesquik, mand. Der er gang inde. Skal du have Nesquik, Vicky? Ja, tak. Og al mælken er også min. Slap af. Wow, fucking klam det her mælk. Alt det mælk er mit. Alt det der? Ja. Fuck, det ser klamt ud. Det ligner lidt skyllemiddel, men det er lige meget. Er det ikke sådan noget sojamælk, eller? Fucking helt normal mælk, mand. Fucking helt normal mælk, mand. Hold kæft. Tak, hold kæft, mand. Hvor du laver. Stor ske til stor dreng. Mm. Som I ved, Anton elsker kakao, så han skal have sin kakao om morgenen. Fordi ellers så kig bliver nu. Han... Oh, ja, ja. Smag. Er det dårligt? Ah, den er ikke. Du er ikke bare skraldemand, du er også mælkemand. Du kan købe min mælk 5 kroner i Netto. Luxus! Skal du ind og se skuden, matros? Altså huset? Ja, det er jo faktisk ikke nogen hemmelighed, vel? Men det er jo faktisk Malik, der har sørget for det her hus, så vi kan få det. Ja, jeg har købt det til drengene. Ah, vi har også selv betalt lidt, Malik. Men flyv rundt og gå rundt og tjek huset. Jeg skal lige ud og sidde lidt i solen. Så. Ja, okay, Malik. Det er et luksushus. Det er mega luksus. Nu tjekker vi lige huset. Som sagt, det er et kæmpe hus, vi har alting. Der er køkken herinde, Jonas er i gang. Hvad sagde Anton? Vlogger du eller hvad? Ja. Hvorfor har du fået et bedre kamera end mig? Det har jeg, mig. Det er fucking noget, mand. Anton han vlogger også, så det går helt amok. Og så har vi simpelthen, så har vi kæmpe badeværelse herinde. Luksus, luksus. Så er der lige opvaskemaskinen herinde. Hvad skal den? Hvad? Det ved jeg ikke. Har du sat opvask til? Nej, opvask, hvad hedder det? Jamen det ved jeg ikke, jeg har lige udlagt en knap. Du vasker det her, mand? Det går ikke. Jeg har brug for min mor. Og så er der også et værelse herinde. Joder, Alberto, ¿qué haces? Estás haciendo el vlog ahora mismo. Por favor, déjame en paz, puto niño, coño. ¿Vad? ¿Hallo? Undskyld. Quítate, Alberto. Ja, okay. Hold da kæft. Gutter. Gutter! Ja. Hvem fuck er ham derinde, mand? Hvem? Der ligger en anden spansker derinde for helvede, mand. Fernandes, det siger jeg. Hvem fuck er Fernandes? Han er vores tolk. Ja, han er vores tolk, vi har taget med. Så han oversætter for os, eller hvad? Han var også ret dyr. Det er derfor, vi skidte så mange penge for det. Okay? Hvorfor fanden er der ikke nogen, der har sagt til mig, at vi har en spansker med? Det er spanioler, Alba. Det er ingen spansker. Tilbage i skolen med dig, mand. Så har vi simpelthen også en etage ovenpå. Men nu... Vi skal være lidt stille, fordi der er stadig nogen, der sover. Du er alle steder, mand. Hvad så, Anton? Det er en, der ligger med. Det her ni har været. Velkommen til kaptajnens kajut. Hvad kalder du det, Anton? Jeg kalder det min fucktempel. Hvad siger du, Malik? Er det luksus at ligge i dobbeltseng med Anton? Det siger på lige vores udsigt. Fuck, så har I bare udsigt til poolen. Hvorfor har jeg ikke det her værelse? Fordi du kan rige nok. Jeg bor sammen med Malik. Der er frunsegudder med ham. Så I har seriøst fået det bedste værelse? Han er rig, Abba. Fuck, hvor er det luksus. Jeg sover lige herinde. Det er luksus snak, vi sover lige herinde. Jeg sover i midten. Vi kom i går, så vi har kun lige noget at sove her i nat. I dag der skal vi ud og opleve alt muligt, håber jeg. Jeg glæder mig. Husk lige at smide et like, hvis I godt kan lide at følge med i de her vlogs. Så kigger vi. Det er ikke kun dig, der har sjove bukser. Og du har også nogle sjove bukser der. Abel. Ja. Christian, dem der ligger derinde sovet i sådan 13 timer nu. Jeg tænker på, at komme ikke i vægten. Eller skal vi gå ind og vægte dem? Jeg ved, de har låst døren. I skal bare slå helt af. Godmorgen, Rask. Rask, hvad så? Hvem ligger herinde? Hvad så, Krille, mand? Du er også herinde? Skal vi gå i seng? Ja. Krille, prøv at, vi skal ud og opleve alt muligt. Krille, han er altid sådan en doven skid, der bare skal ligge og slappe af og ikke lave en skid. Krille, klokken er 1. Er der Albert? Ja. Prøv at se, jeg kommer til mand. Ulla? Er der lille? Baby? 666. Jeg er ikke chassanist. Jeg kan bare godt lide at dræbe folk. Du stopper ham lidt, ikke Krille? I'm a fucking ninja. Så har vi simpelthen også et værelse herinde, hvor der sover en gut, der hedder Sejr. Godmorgen, Sejr. Godmorgen.
Har I lige stået op, eller hvad? Nej, jeg er ikke stået op endnu. Og de har simpelthen fået en mormorværelse. Det her, det er så mormor, som det overhovedet kan blive. Er det rigtigt, Seja? Fucking mormor. Seja, han er så død, fordi... Seja, må jeg godt fortælle det? Ja. Seja, han har ligget og læst Game of Thrones hele natten. Hvor langt nåede du, Seja? 300 sider ind. Seja, han elsker Game of Thrones. Det skal vide, han er en Game of Thrones fan, eller hvad kalder man det, når man er så stor fan? Pas. Man kalder det pas. I'm going on an adventure. Yeah. We're going on an adventure. Fuck me like a daddy. Han er også et pas. Jeg lader lige jer være, gutter. Fuck, du er blevet rødrask. Yeah. Har du ligget ude i solen for meget, eller hvad? Ja. Kæmper, du er over det hele. Du er over det hele. Jeg er bare fræk. Krille, han står op om lidt, ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tror, han lader sig til at sove igen nu. Ja. Yeah. Står lige og hører lidt Beta Session. Det er Nick og Jay. Det er fandme ude lige. Altså Malik, han er den største fan overhovedet i hele verden af Nick og Jay. Ja, nu er vi lige i gang med processen her. Vi er kommet til at gå en helt ny vej. Mod solnedgang, min baby og jeg. Nå, du har også lige stoppet. Oscar også stoppet. Får du lige noget tøj på, eller hvad? Jeg skal gå sådan her hele fan. Helt fan. Og ved du, det luksus, man bare kan i Mallorca, det er, at man kan smide tøjet, have det dejligt. Men vi skal ikke på nudiststranden. Jo. Er du seriøs? Det er planen i dag. Nej. Jo. Nej, det er ikke en nudiststrand, vi skal have det. Nå, okay. Vi skal bare på nudiststrand. Jamen, min telefon har fanget højtaleren, der ligger nede i vandet, så nu er der beta session ud over det hele. Men Albert, jeg har faktisk ikke vist dig det bedste endnu. Jamen, du kan godt se den her udsigt. Den er rimelig fed, ikke? Det er fucking fed udsigt, det her. Ja, prøv at komme og se. Nu hvis du bare følger med mig en gang. Hvad er det? Vi skal ovenpå. Ja. Nej, her har jeg ikke været. Det skal du bare se. Jeg tror, jeg uden lige. Ej, seriøst, har vi en terrasse heroppe? Hold nu kæft, så har vi seriøst bare en ekstra terrasse lige heroppe. Seriøst, fuck, hvor det luksus der. Åh, du ser legendeagtig ud der, du gør. Skider valerne i havet? Nej. Ja. Sige ja. Ja, det gør de. Ikke hvis de siger well. Ha. Malik. Vi har søst udsigt til naboerne lige herover. Og jeg tror nok lige, de har nogle søde damer derovre. Fucking sure. De kommer helt tiden herovre og skiller mig ud. Naboerne skiller dig ud? De hedder, når jeg beder morgenbøn. Nå, det er jo ked af, Seja. Er det en natkjole, du har på? Ja, det har på. Ej, vi er fucked her. Ja, okay. Seja, han går meget op i sin Game of Thrones, så han prøver at fuldføre det med kjolen. Men er du sindssyg en udsigt, Malik? Herop kan vi tage for sindssyge Instagram-billeder. Du kan se Palma derude. Lufthavnen ligger derude. Luksus! Men fuck, der er varm, Malik. Hvor mange grader er der? Det er 38 grader i dag. 38 grader? I hørte det her først. Albert! Hvad er der, Hansen? Vi skal i fucking poolen, mand. Vi skal i poolen. Kan vi det? Jeg skal få ham ud af bad. Okay, og kom, vi skal i poolen. Shit, mand. Hvad så, Krille? Skal du med i poolen? Ej, fuck nej. Helt seriøs, Seja. Kom her. Sæt dig ned, Seja. Nej, ikke læg dig. Sæt dig. Hansen, nej. Hvad sker der, Seja? Ja. Nej. Så, hvad sker der? Hvorfor fanden har du kjole på? Så det er bare mærkeligt. Det skal du bare ikke her. Dejlig, den er tynd, den er rigtig rar. Nej, ikke nu. Du er nødt til at stoppe med at læse så meget Game of Thrones, fordi det gør dig syg i hovedet, Seja. Altså, du har læst hele natten, og nu begynder du at gå med kjole. Nej. Skal du? Nej, okay, Seja. Altså, lige hen. Du ikke spørge mig på ryggen? Rask, hvem er ham der? Ham der noget? Det skulle da vores private tolk, mand. Hvem har sagt, vi tog ham med? Hvornår er han kommet? Jamen ellers kan vi ikke forstå, hvad de siger. Nej. Español, esto bare gjorde det, gavde det. Jeg bare sagde, Albert, hvad laver du? Nå, så du kan godt dansk? Ja, Albert, jeg kan godt dansk. Hvorfor fuck snakker du så spansk til mig, mand? Bare lidt sur her, da du vækker på en måde. Hvad skal du? Jamen, jeg er jo jeres tolk hernede på turen. Du hjælper med... Så også når der er nogle søde piger, så kan du... Ja, jeg har en kæreste, så jeg kan kun hjælpe jer andre gutter. Så wingman er du også, mand. Kæft for det godt. Jamen, Albert, jeg træner lige, så du må lige lave noget andet, ikke? Ja, okay, cool. Okay, vi ses. Han er for vild, ham der tolken, mand. Hold nu kæft, han er fandme en abe. Abber, vi skal hoppe i poolen, og vi skal lave det mest sindssyge hoppe i poolen springe i hele verden. Kæft for det godt, mand. Skal vi gøre det, Anton? Ja. 1, 2, 3, hop! Oh! Kom nu, Anton! Jeg vil ikke i poolen alligevel. Ej, kom nu, du skal i poolen. Solen kommer lige om lidt. Anton, kom nu. Den kommer lige om lidt. Der var ikke så dybt. Hvad så, Anton? Hvorfor sagde du ikke, der ikke var dybt? Der har vi ham. Åh, shit! Der har vi løven! Hola, ¿qué pasa? Que sigas de calor aquí en Mallorca, eh? Ja, forstår du, hvad han siger, Aten? Nej, jeg forstår ikke en skid. Han er lidt vild, altså du ved. Tarzan, i dag det vil være ham. Ved du, hvad han i virkeligheden hedder? Ninjas. Ninjas? Hedder han det? Kan du forstå, hvad jeg siger? Er du klar? Alta caprata da barna ninjas da barna da barna. Oliver, han er den bedste tolk, og jeg elsker ham overalt på jorden. Åh, så er jeg lidt red! Hvad siger I? Kom nu, mand. Gud, taxa. Vi skal nå et taxa nu, fordi nu skal vi ned til vandet. Der er en til. Vandet. Ah, Porto Adriano. People goes the same place. No, the other goes to a beach.
Vi skal nå ned til stranden nu. Nej, vi skal have mad først. Men vi tager til El Toro for at kigge på nogle fede både og spise noget god mad. Bliver det godt mad? Jeg har faktisk fået en idé egentlig. Skal have en memory hernede fra. Ja. Jeg tror, jeg får en tatovering den sidste dag. Tatovering? Ja, bag øret her. Skal du stå Team 10? Jeg skal bare stå Mr. Krille på det. Wow. Bye. Så drenge for satan. Så er jeg fandme hjemme. Det er fandme godt det her. Men vi har fundet et alternativ for Rungsted Havn. Vi har simpelthen taget til det allerdyreste sted. Nej, men det er bare der, det tit er hyggeligst, ikke? I kan også se, vandet er bare helt klart. Nu finder du det mest spændende, du overhovedet kan finde på hele ferien. Der er to fisk lige i vandet lige der. To fisk. Der kommer 2 meter derovre. Hvis jeg havde et spyd lige nu, ikke, så ville jeg bare stappe dem og så æde dem rå. Men nu skal vi på rigtig dyr restaurant, det gider vi altså ikke. Ej, det er bare med lig. Ej, jeg vil gerne hellere have noget dyrt. Nej, noget billigt. Nej, vi hygger lige der. Der var nogle rige mennesker, så I det? Hernede, der slapper man lige lidt af, sådan der. Ikke det der børneshow. Ja, ja, alle er lidt rige og sådan noget. Er det god vin, med lig? Ja, det er det. God vin, er det med det sydlige hav. Jeg er koks på, jeg er faktisk stolt af det. Men lige nu, der har vi simpelthen sat os på en restaurant. Vi har taget den dyre, fordi vi så vores venner bag i der. De skulle også lige hænge. Gracias, buen appetit. Det er lækkert. Jeg er Instagram mester. Nej. Den hedder Mester Krille. Så vi får spist, var det lækkert? Det var fuldstændig fantastisk. Prøv at kigge de her både. Nu vil jeg lige sige, nu du tager os herover, så er du altså nødt til lige at... Så må du fortælle mig om nogle både. Jeg ved intet om nogle både. Den derovre for eksempel. Den Sunseeker. Formen har vinduerne. Sunseeker har altid helt mat sorte vinduer. Hvad med den lige her, Malik? På den princess. Og Malik, han ved jo alt om både. Og det er simpelthen fordi, Malik, han bare er... Faktisk vokset op på havet. 72 fod. Vandskutter. Det er for fedt. Her der har vi sådan en fortøjning. Legenden, han tager sgu ikke imod ordre. Hvad? Den er sindssyg. De har åbnet herovre på den her båd. Sea-dues. Det er en garage på en båd. Ja, de har en pool til restauranten. Er det en offentlig pool, vi bare kan hoppe i? Ja, igen på den restaurant og hernede. Ej, Malik. Hvad siger du til at købe en vin og lægge sig lige bad lidt? Det tror jeg ikke, vi kan. Der er drinks, der er pool. Det der sker, det er simpelthen, at vi har fået lov til at låne den her pool, mens vi får drinks. Fordi vi betaler for en rigtig, rigtig dyr drink. Det er 600 kroner for en drink, men Malik har sagt, at han gerne vil betale igen. Malik har simpelthen sagt, at han giver igen, så det er luksus. Jeg hopper i. Kan du ikke smage vand på ryggen? Jo, kom. Men jeg tisser bare vandet, tror jeg. Alt jeg siger i den her video er sådan at gøre sådan noget, det er mest bare for ironisk og humoristisk skyld. Så alt hvad Anton siger er for sjov. Lav en hilsen til din mor. Husk at gå ind og stemme på mig som årets Instagrammer på Guldtube. Der kommer en vandscooter derude. Gør det det? Hvad fanden laver Anton? Hvad laver du, Anton? Anton. Det er luksus det her. Det er dejligt, at man lige kan låne poolen bare fordi man bestiller nogle drinks. Der er lige et lille moment med Anton lige nu. Faktisk meget dejligt det her. Det er lige. Prøv lige at se, hvor godt det er det her. Det er ligesom at være hjemme. Hold da kæft, den smager godt. Jeg kommer bare for at sige, at det er Moët Champignon. Moët? Fucking dyr, Krille. Hallo, Krille. Krille, han tager altid min drink. Det er så irriterende. Men jeg har købt en båd til dig hernede, jo. Nej, det er vores der. Kæft, hvor lækkert, Krille. Nej, det er ikke vores. Det er en gave fra mig til dig. Okay. Følger han ikke det. Det er bare noget, Krille siger. Krille vil aldrig nogensinde købe sådan en båd der til mig. Men altså, hvis I vil købe sådan en båd til mig derude, så gør det. Jeg vil også købe en båd til jer alle sammen derude, hvis I stemmer på mig som årets Instagrammer. Og det har jeg faktisk heller ikke fået sagt. Der er Guldtuben nu, hvor I kan gå ind og nominere folk. Og jeg vil blive så glad, hvis I vil gå ind og nominere mig til enten årets vlogger eller årets sang, emoji eller Ulla, det styrer selv. Jeg vil blive glad. Anton, hvad er det? Jeg elsker drinks og fisse. Ej, sig lige noget andet. Det er fucked up, det der, Anton. Drinks. Jeg er bare ærlig, jeg elsker drinks og fisse. Albert Jolund, kan du stikke mig en solcreme? Hvad? Kan du stikke mig en solcreme? Det er hvidt, og det lugter. Bye-bye. Hej. Vi tager simpelthen afsted nu. Vi tager hjem nu. Vi har hygget her i mange timer. Nu skal vi hjem. Skal vi ikke bare hoppe ind i den her taxa? Jo, lad os det. Albert, kan du lige lægge... Vi skal lige kigge på båden. Hvad er det for nogen? Ja, det kan jeg jo ikke sige. Altså, det har jeg jo. Vi har gået her, så jeg. Diesel er hurtigere i optrækket. Drengene er simpelthen lige kommet tilbage til huset nu også. Hvad så, drenge? Nanya sadara ninin. Stadla blaya dodo lia, eh? Du kan også komme. Hvordan gælder jeg? Snak spansk, kom nu. Putta. Hvad betyder det? Er der ikke noget, der hedder putta? Hvad sagde du lige der? Albert, hørte du, hvad han sagde? Ja. Nej, nej, hallo, Sejr. Sejr, hvad? Nej, hey. Jeg tror lige, du skal ind og hente noget, ellers bliver jeg meget ked af det. Hvor var I henne tidligere i dag? Malik, han fandt den dyreste havn, man overhovedet kunne finde. Pool, champagne, helt lort. Hvor var I? Strand. Med klipper og... Ja. Helt turkisblåt vand op. Men lige kan ikke lide sand jo, så er det derfor. Sejr, han har glemt at tage den. Har den fucking på nu, altså. Du har den på nu, Sejr! Stop dig af. Hold kæft, hvor er det godt, det her. Giv mig krammer. Ved du, hvorfor han har den på? Det der med Game of Thrones. Nå, ja. Altså, jeg vil sige, den der melodi... Lad ham lige.
Der landes, der sendes. Un masibon gonata. Okay, jeg prøver lige at sige efter dig. Un sangbong angananga. Har vi næsten venindebadebukser? Det er mig, jo. Vi har alle tre venindebadebukser. Så hygger vi. Prøv lige at se udsigten, jeg har for min seng. Fuck, det er luksus spot der. Oh, jeg tror simpelthen, at vi sætter en ende på den her vlog. Vi har hygget dag, vi har haft det så grineren. Der kommer flere vlogs selvfølgelig. Jeg ved ikke, om det bliver daglige vlogs eller hvad det bliver. Krill, fuck dig! Har vi haft det luksus i dag, Krille? Ja, det var faktisk for meget nice. Hvad så, Nandos? Så, man. Tak for i dag. Det var alt for dejligt. Husk at smide et kæmpe stort like, så kommer der flere sådan nogle vlogs. Håber, I kan lide mit nye kamera. Jeg synes i hvert fald, det ser lækkert ud. Og husk nu, venner, jeg har købt kameraet, fordi så kan I få lækre videoer. Så smid lige en lækker kommentar eller noget. Så ses vi bare i en anden vlog. Og venner, ja ja, der kommer snart mere musik, så slap af. Cool, vi ses, hey! Farvel. Malik? Ja? Kan du ikke lige få nogle bukser på? Altså seriøst?